Hej alle sammen og velkommen tilbage til Gør Det Selv Ideer, og velkommen til den her særlige video. I dag vil jeg teste det her Woolly Hugs Bobble Garn, og det er bomuld, og det er lavet af Veronica Huck. Så mange tak til Veronica, fordi hun ville sende mig skarnet, og der findes også den her hæklebog til. Den findes også i en strikkeversion, men jeg har altså hækleversionen her. Så her er der alle mulige opskrifter på tørklæder, sjaler og alt muligt. Og alt sammen er det her særlige garn, som I nok kan se, så er det ikke ensfarvet, men det har 4 forskellige farver. Og det hele har også 4 faner i garntråden. Altså 4 faner, 4 mindre tråde, som så bliver skiftet ud en efter en for at få det her super flotte farveskift. Så der er mange super fine opskrifter her i på ting, man kan lave med det her rigtig fine garn. Og ja, i dag så vil jeg hækle noget ud af det her regnbuegarn, og jeg har allerede en idé. Jeg vil hækle sådan et åbent sjal, det skal jeg nok vise jer. Og jeg starter med at lave en lang kæde af luftmasker, og den skal være 2 meter lang. Men før jeg lige går helt i gang, nu har jeg allerede taget det på nullen, så vil jeg lige vise jer garnet ordentligt. Så ja, som sagt, så har det hele 4 faner. Og farverne skifter, altså de her faner skifter med lige afstand imellem de forskellige skift. Og det er altså det, der skaber de her flotte farveovergange. Det her garn det består af 50% bomuld og 50% polyakryl. Og 200 gram, 800 meter, det er i hvert fald nok til at lave et rigtig fint sjal ud af. Ja, her står der også sådan en boble af garn. Det er nok til et trekantssjal for eksempel. I dag laver jeg så sådan et rigtigt åbent sjal. Altså ikke et trekantssjal, men en rektangel. Der står, det er lavet til størrelse 2,5 til 3,5 hæklenål. Jeg hækler det hele lidt løsere, så jeg bruger en størrelse 4,5 i hæklenål. Så jeg har tænkt mig at hækle det ret løst, og nu går jeg også i gang med min 2 meter lange kæde af luftmasker. Så altså, du slår bare garnet om og hiver det igennem. Sådan, jeg hæver lige mit målebånd frem, og den her lille bunke af luftmasker er altså 2 meter lang. Det går ret hurtigt faktisk. Så, hop, nu tabte jeg lige fanen på igen med den, og nu vil jeg lave 3 luftmasker mere. Det er altså mine 3 vendemasker, og nu går jeg tilbage ind i den 4. maske. Jeg hækler det hele med stangmasker, så, og igennem 2, og igennem de sidste 2. Og sådan hækler jeg altså stangmasker hele vejen tilbage over hele den her række af luftmasker, og som I kan se, gør jeg det ret løst. Så som I kan se, er jeg kommet hele vejen tilbage til starten. Her er startfanen, her er den anden ende, og her kan I altså se, hvor langt det egentlig er. Og nu går det altså tilbage igen med anden række. Så først så slår jeg 2 luftmasker op, det er mine vendemasker, og så vender jeg hæklearbejdet og hækler tilbage igen. Nu gør jeg sådan, at jeg stikker rundt om stangmaskerne fra sidste runde, det skal jeg nok vise jer, så jeg slår garnet om. Så stikker jeg om bagved her og henter garnet ud, og igennem 2, og igennem de sidste 2. Og sådan hækler jeg altså hele vejen tilbage igen. Altså jeg bliver ved med at stikke om bagved her, og over 2, og over 2. Slå garnet om, under her, hente garnet, og igennem 2, og igennem de sidste 2. Sådan så de her reliefstangmasker altså ud, og nu går det videre. Om bagved, gennem 2, og igennem de sidste 2. Slå om, stikke under, igennem 2 og igennem de sidste 2. Så nu har jeg allerede hæklet 4 rækker. Hernede kan I se starten og anden række, tredje række, fjerde række. Ved den fjerde række kan I se, at farveskiftet er gået i gang helt automatisk. Der er kommet en grøn fane med her sammen med de blå. Og her kan I altså se begyndelsen på femte række. Det er super tæt det hele. I kan se, at de her stangmasker ligger sig på sådan en rigtig fin måde hen over hinanden. Og det skaber den her rigtig hyggelige, tætte struktur i sjalet. Og ja, sådan hækler jeg bare videre. Jeg husker altid at stikke nålen ind bag ved stangmasken fra sidste runde. Hente garnet, og igennem to, og igennem to. Og sådan fortsætter jeg altså bare. Og ja, sådan hækler jeg videre, og jeg husker hver gang jeg vender mit hæklearbejde, først lige at lave to luftmasker som vendemasker. Og ja, det hækler jeg altså bare med alt garnet over hele farveforløbet, og så skal jeg nok vise jer, hvordan det ser ud. Så, nu skal I se, i mellemtiden er jeg endt heroppe ved enden af en række, og det her er det, der er tilbage af garnnøglen. Så jeg har altså næsten hæklet ud af hele garnet, der er ikke nok til en række mere, men det er blevet et super flot farveforløb, som I kan se her over hele sjalet. Det er sådan en rigtig fin regnbueovergang. Fra blå hen over grøn og orange og til rød. 4 super flotte farvetoner, og ja, nu klipper jeg det hele af her, hiver det igennem og hæfter alle enderne ind. Det er super praktisk med det her bobbelsgarn, at der er så meget i garnnøgle, fordi så har man ikke så meget arbejde med at hækle alle mulige løse ender ind. Og ja, jeg må sige, det er noget rigtig fint garn det her. Endnu en gang tusind tak til Veronica for at sende mig det i den her dejlige pakke. Det har jeg fået et super fint sjal ud af nu. Og hvis I kunne lide at se med i den her video, og måske er blevet inspireret til at så hækle et sjal, så husk at give videoen her et like, og abonner på vores kanal nedenunder ved at trykke på den lille klokke, så får I altid besked, når vi uploader en ny video. Og hvis I har nogle kommentarer eller spørgsmål, er I selvfølgelig velkomne til bare at skrive dem i en kommentar nedenunder. Tak fordi I så med. Det var alt for nu. Hej hej!